Så det her det er en update. Nu er vi henne den 24. maj. Og sådan her ser det nu. Så det går fremad. Stille og roligt fremad. Hver dag, så prøver jeg at spise rigtigt. Jeg prøver at træne rigtigt. Og lige så stille og roligt, så kommer jeg hen i den rigtige retning. Målet som sagt, det er at komme ned på omkring de 6-7%, 5%. Lige lidt dårligere eller lidt højere fedtprocent, end jeg var sidst jeg var til konkurrence. Men i hvert fald det er min mål, jeg har sat. Og hvis jeg når, eller når jeg når det mål, jamen så ser jeg på, hvad vi gør bagefter. Det kan være, at jeg bare bibeholder det, og så er det min sommerform. I hvert fald så jeg med at spise morgenmad, så lad mig vise dig, hvad jeg skal have. Vi skal have lidt havregryn. Så skal jeg også have lidt skyr. Og der er ikke mere mælk. Måske var det mere sojamælk. Nej. Jeg har 2 køleskaber, nice er det. Prøv lige at se her. Så det her det er sådan, her hvor vi opbevarer vores nice drikketing. Vi har en masse diætsodavand. Vi har vores, det her det er bare mælk. Sojamælk light. Der kun indeholder 27 kalorier. Herover i det andet køleskab, så opbevarer vi al vores mad. Nu er der ikke så meget mad, skal jeg lige sige. Jeg har lige været inde og bestille fra nemlig.com. Jeg elsker nemlig.com. Men jeg har lige været inde og bestille, og det kommer her mellem 4 og 5, og det glæder mig til. Men i hvert fald, lad mig lige hurtigt få fikset noget morgenmad sammen, så kan du se, hvordan at det ser ud. Så det jeg går efter at spise nu, det er 70 gram havregryn. Så går jeg efter at spise 30 gram rosiner. Og så 300 gram skyr. Og det er min morgenmad. Jeg prøver altid at holde min morgenmad. Den skal ikke være helt lille, men den skal heller ikke være for stor, fordi så har jeg ikke for mange kalorier til resten af dagen. Og jeg spiser kun 1800 kalorier lige nu. Så man har ikke så meget at lege med. Så hvis jeg spiser for meget nu, så fortryder jeg det. Og så bliver jeg sulten i løbet af dagen, og så kan jeg ikke spise så meget mad. Fordi jeg spiser for meget morgenmad. Så kan jeg bedre lide at spise mindre morgenmad. Og så glæder mig til, at jeg har en masse kalorier, jeg kan spise i løbet af dagen. Grunden til at spise rosiner, det er fordi jeg ikke spiser sukker. Jeg synes det er kedeligt bare at spise havregryn. Jeg kunne godt lave havregrød og sådan noget sødemiddel i, men det her det er sundere. Så smider nogle rosiner i, det smager skide godt. Men det her, sådan her ser det ud, det er min morgenmad. 300 gram skyr. Mangler vi så? Så sådan her ser det ud. Det er formen lige nu. Vi prøver hele tiden at blive bedre. Det her er min morgenmad. Og så ses vi i næste klip. Hvor skal vi hen? Jamen lige nu på vej i banken. Vi er på vej i Nordea Bank. Jeg skal åbne en ny konto. Så der er vi på vej hen lige nu. Klokken den er 10 om morgenen. Og jeg har lige haft et par møder. Og hjulpet et par personer med at komme i gang. Godt fra starten. Jeg har jo også en anden virksomhed, hvor jeg hjælper folk med markedsføring og så videre. Og hjælper dem med at komme ud til folk. Så jeg havde lige et par møder her til morgen, som jeg har fået styr på. Og så har jeg også noget andet. Men det venter jeg med at sige til i morgen. Jeg har et møde i morgen, som omhandler fitness. Og noget med at spise. Og så siger jeg ikke mere. Men hvis at det bliver til noget, så er det en fucking fed nyhed, som jeg glæder mig rigtig meget til at dele med jer i morgen. Det er PA. Personlig assistent? Ja. Min PA. Jeg skal også lige møde Kasper. Har de ikke mødt dig engang før? Jo, hurtigt. De mødte dig, var det på Snapchat? Var det Snapchat? Det var i køkkenet, mens vi øvede mad, tror jeg. I hvert fald Kasper, han er PA. Ham jeg har søgt efter, lidt efter længe, som der skal hjælpe med at filme og lave alle de små aktiviteter i løbet af dagen, som det nu kræver faktisk, og kunne lave alle de her videoer for jer. Så vi kører lige nu i hans Ferrari, a.k.a. Peugeot 207 eller 206. plus.
Plus. Alright, så vi har lige haft et par møder, og så har Kasper også lige været til noget reparation. Noget batteriet på bilen, det fuckede med os. Så det har vi lige fået fikset, så nu er vi på vej hjem til kontoret, the headquarter. Nu der er i gang med at ringe ud til alle de nice personer, som har skrevet til os, at de godt kunne tænke at blive ringet op. Og her har vi teamet. Okay. Vi har Frederik her, der sidder og ringer. Vi har Kasper, der sidder og ringer. Okay. Og selvfølgelig også mig. Og grunden til, at jeg simpelthen har fået folk til at hjælpe mig at ringe, jamen, det er fordi, jeg får så mange, der skriver til mig hver dag, så jeg kan simpelthen ikke håndtere alle. Også for at opretholde en god service, du ved, det er bare ikke nice at kun at ringe efter en uge eller to, hvis folk virkelig godt kunne tænke sig at komme i gang. Så simpelthen fået assistance, og jeg har bygget et nice team op, så jeg kan kontakte dig endnu hurtigere. Så nyder vi selvfølgelig udsigten, mens vi sidder og arbejder, og nyder livet, ikke også? Kan I se, der dufter af grillmad. Til, og her om en times tid, jamen så om en times tid, jamen der tager vi hen og træner, og ja, så ses vi i gym om lidt. Næste klip. Martin. Vi er til træning nu. Vi skal træne bryst, så jeg har tænkt mig at vise, hvordan en fuld brysttræning ser ud. Og husk nu, så er spørgsmål. Så skriv i kommentarfeltet. Jeg gør jo fucking alt for dig. Jeg gør jo alt for at fucking besvare alle de spørgsmål, jeg kan. Hvis du prøver at blive sommerklar, jamen, så skriv spørgsmål omkring det. Hvis du godt kunne tænke dig alternative øvelser til, hvordan man træner bryst, jamen, så stil spørgsmål omkring det. Og ellers så, vi laver en 5 øvelser i dag. Og hvad går vi efter? Vi tager måske de første 2-3 øvelser. Der laver vi få reps, måske en 8-12. Og så de sidste 2 øvelser, så rykker vi op omkring 18-24 reps. Og det er simpelthen for at ramme alle vores muskelfibre. Og det er det. Vi træner bryst. Og så håber jeg bare, at du nyder at se med. Får lidt inspiration. Så er vi ved til Bronx Gym. Og så på tide, vi skal starte noget jern. Så vi kører noget superset. Vi har lidt travlt. Vi skal være allerede tilbage på kontoret igen klokken 8. Og klokken, den er... Hvad er klokken nu? 5:07. 5:07. Og vi er der først om 8 minutter, så det er sådan en halv times træning. Skal vi gøre. Det er superset hele vejen. Bam, men man behøver slet ikke bruge så meget mere. Ind, ikke så meget snak, og så bare træne. For helvede, vi skal træne, vi skal være store. Vi skal være store. Store og sexede. Vi skal være sexede. Så 30 minutters træning, ind, ud, hurtigt, og det er det. Og så tilbage og arbejde på kontoret igen. Ja. Alright, så er vi i gang. Vi starter ud med noget incline, dumbbell press, og sådan noget skrå bænkpres, bare med håndvægte. Det er dips, og så supersætter vi med cable flies. Jamen det er bænkpres. Kører så mange reps du kan. Jeg allerede begynder at være ret godt fra dag i mit bryst. Gå ned og lave superset med almindelige armbøjninger. Okay? Så ser sådan her ud. Kører så mange vi kan.
er vi igennem 5 øvelser. Start ud med en normal skrå. Går og laver superset, dips, flyers. Så vil jeg med normal bænkpres. Og så nogle push-ups. Og det er den brysttræning. Jeg kan mærke. Ja. Det er helt brændt af nu. Det er godt presset. Og vi rammer selvfølgelig bryst 2 gange om ugen. Ja, det er en ting, jeg godt kunne tænke mig at forbedre. Så jeg håber, du kunne lide videoen. Husk at give den en masse thumbs up. Til spørgsmål, hvis du har nogen. Og ellers ses vi bare i næste video. Peace.